Hej og velkommen til den her video i Excel, hvor vi skal lære at lave et elopslag. Elopslag kan være rigtig komplekst, men det er noget, man bruger rigtig meget, både på studie og i arbejdslivet, så jeg anbefaler altid at læse op på det her. Så for at have elopslag aktiveret, så kræver det egentlig bare, at du har din Excel åben og har et datasæt, du kan lave det på. Det næste, det egentlig kræver, det er bare, at vi går i gang. Så i vores eksempel her, så skal vi bruge elopslag, som faktisk står for lodret opslag, på engelsk VLOOKUP for Vertical Lookup. Det er altså bare det her, vi skal bruge til at finde de her givne medlemsnumre, og så bagefter returnere fornavnet og e-mailen på det her nummer, som for eksempel 3001, som er Jonas Thomsen. Så måden man bruger elopslag på, det er, at man går ind i den celle, man ønsker at få sit resultat på, skriver jeg lige med for at starte lommeregneren, og så skriver man ellers bare elopslag på dansk, eller VLOOKUP på engelsk. Det næste vi kan se, det er, at vi har opslagsværdi, tabel, matrix, kolonne, indeks, nummer og interval opslag. Vores opslagsværdi, det er altså den her værdi, vi ønsker at lede efter. Så en god huskeregel med ens opslagsværdi, det er, at det skal være noget, der er unikt. Hvis det ikke er unikt, som for eksempel et fornavn, her kunne vi for eksempel have flere, der hedder Julie. Hvis vi har flere, der hedder Julie, så tager Excel altså bare den første. Så sørg for, at det I leder efter, det er unikt som et medlemsnummer, eller et CPR-nummer, eller et telefonnummer, eller noget andet. Når vi så har valgt vores medlemsnummer, 3000, 30.001, så skal vi så vælge vores tabelmatrix. Det gør vi med at lave et semikolon og hoppe videre. Vores tabelmatrix, det er altså den matrix eller tabel, hvor vi har vores medlemsnummer på, men også vores fornavn eller e-mail. Så vi skal altså vælge området, der har 3001, samt vælge den med fornavn. Vi kan også vælge hele vores tabel. Det gør ikke nogen forskel, om vi laver det sådan her, eller sådan her. Så længe I sørger for, at jeres medlemsnummer 3001 er den forreste tabel, eller forreste kolonne, den man starter ved. Bagefter så trækker vi hele området. Vi har markeret tabellen nu, og så skal vi faktisk gå videre. Vi går videre til kolonnen indeksnummer. Fordi vi har sagt til Excel, jamen du skal finde 3000 og 30.001 på den første kolonne. Bum. Når den har fundet det inde i vores tabelmatrix, så skal den altså gå videre til kolonnen indeks nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi vil gerne have kolonnindeks nummer 1, 2, som har fornummer. Nu skal man. Så vi vælger 2. Hvis jeg derimod ønsker efternavnet, vil jeg vælge 3. Perfekt. Til sidst spørger den, om vi vil have et sandt eller falsk match. Hvis vi vælger et sandt, så får vi altså et tilnærmet match. Det vil altså sige, at Excel ikke leder præcis efter 3001. I stedet for vil den lede efter en værdi, som er større end 3001, eller 30.001 som 30.002. Når den så finder den her værdi, hopper den 1 tilbage og giver os 30.001. Så jeg vælger falsk, et nøjagtigt match, der ønsker at lede efter præcis 30.001. Jeg laver en søgparentes og trykker enter. Som I kan se, får I Jonas. Så det betyder altså, at Excel er startet op i toppen med led efter 3001. Når den finder 30.001, går den til kolonneindeks nummer 1, 2 og giver os Jonas. Så langt så godt. Hvis vi ønsker at gøre det samme med e-mail, kan vi faktisk bare kopiere vores kode. Sæt den ind igen. Sådan her. Og så i stedet for at lede efter kolonneindeks nummer 1, 2, tager vi 1, 2, 3, 4. Så skriver jeg 4 ind her. Og jeg får så fint hans e-mail. Så det er super duper. For at kunne trække den ned, så kræver det, at vi låser vores områder. Vi behøver ikke at låse vores opslagsværdi andet end at låse vores kolonne, så vi kan trække den til højre. Så jeg trykker F4 eller Command T på MacBook, indtil jeg får et dollartegn foran mit C. Med vores tabelmatrix er det hele tiden det samme, vi refererer til. Så der kan jeg bare sætte dollartegn med F4 eller Command T, sådan her, og så er jeg låst den. Jeg kan trykke Enter, og jeg kan nu både trække den ned og fylde uden formatere, og trække den til side, fylde uden formatere.
Og som sagt, så vil vi godt have, at det var nummer 4 her. Så den trækker jeg lige ned en gang til. Sådan. Så har vi nu lavet vores elopslag. De sidste to ting, jeg gerne vil vise jer, det er selvfølgelig, hvis man i stedet for at vælge øh, falsk, valgte sand, så vil vi stadig få det rigtige, fordi der er 3.000, 30.002. Men hvis jeg i stedet for skriver 5 her, så vil jeg få en fejl. Og det er altså fordi, jeg kan lige trække den her ned, sådan her, så vil jeg altså få Marie på den her 3002. Og det er altså fordi 30.003 er højere. Hvis vi i stedet for skrev 30.003, vil vi få Emil. Og så kan I se, så får vi en fejl. Og grunden til, at vi gør det, det er altså fordi, at vi skal finde den nøjagtige eller tilnærmede match. På samme måde, hvis vi i stedet for at vælge medlemsnummer, vælger et tal, der ikke er unikt, som 30.001 i den her også, så får vi altså Henrik lige pludselig i stedet for, fordi vi bruger den her tilnærmede. Så husk at have orden i jeres unikke medlemsnummer, at det leder efter altid unikt, og at I også husker at bruge den her, der hedder sand match. Jeg håber, det gav mening i forhold til elopslag. Ellers så ved jeg, at jeg har et kursus inde på Udemy, som I kan finde ned i beskrivelsen, hvor jeg går endnu mere i dybden med elopslag samt x-opslag og indeks sammenlign, eller indeks match, som man også kalder det. Så tak fordi du så med, og god dag.